Jeg hedder Michel Steen Hansen. Jeg er direktør i Danmarks Biblioteksforening. Den eneste grund til, at jeg står her på scenen, er, fordi vi skal ud at rejse nu. Og vi har en rejsefører, sådan en guide, der skal give os en tur i litteraturen. Det er Politikens chefredaktør, Christian Jensen, som vil vise os litteraturens betydning for ham, men også for samfundet. Vi har holdt øje med dig, Christian, fordi du har nemlig i flere kronikker beskrevet, hvad litteraturen betød for dig og den dannelsesrejse, eller måske redning, som det blev. Men du har også beskrevet, hvad litteraturen betyder, hvis vi skal forstå det omkringliggende samfund. Hvis vi læser den europæiske kultur eller litteratur, så forstå den politiske udvikling, vi er i. Så hvem er mere oplagt til at være den første keynote speaker på det bibliotekspolitiske topmøde, end netop Christian Jensen, som vil tage os med ud og rejse. Velkommen til, Christian. Mange tak. Tak for introduktionen. Jeg kan på alle måder sige, at jeg er kommet hjem. For jeg er faktisk født på Sankt Josef Stiftelsens fødeklinik her i Esbjerg. Ganske vist opvokset i Grindsted. Men på Grindsted sygehus var det ikke muligt at foretage komplicerede tværlejer. Så der kom jeg til Esbjerg. Så jeg er på alle måder kommet hjem i dag til en by og en egn, jeg holder umådeligt meget af. I kan faktisk ikke ane, hvor meget jeg har glædet mig til at stå her i dag. For alle jer politikere, biblioteksfolk, alle jer jeres kolleger, der arbejder rundt på landets biblioteker, I er mine helte. Jeg ved, hvad I og jeres institutioner gør ved rigtig mange børn og unge i det her land. Jeg vil ikke tøve med at sige, at biblioteket både var en indledende rejse, men i virkeligheden også et værn, der sikrede, at jeg ikke kendrede, før jeg overhovedet kom afsted på en rejse. Jeg vil ikke tøve med at sige, at havde det ikke været for biblioteket, havde jeg ikke været chefredaktør på Politikken i dag. Jeg føler på mange måder, at jeg er vokset op på bibliotek. Jeg fandt selv vejen til biblioteket, men det er jo biblioteket, der viste mig vejen videre til en bedre verden, end den, jeg kom fra. Helt konkret på kommunebiblioteket på Tinghusgade i Grindsted. Er der nogen til stede for Grindsted i dag? Pragtfuldt. Så er jeg helt hjemme. Tillad mig at tage jer tilbage til Grindsted i midt-80'erne. Jeg er søn af kærlige forældre, men en kombination af fattig 80'er, kartoffelkure, arbejdsløshed og for meget brøndum, det kan få selv en kærlig far til at gøre ukærlige ting. Min mor arbejdede i hjemmeplejen, og jeg sørgede altid for at komme hjem efter min mor. Jeg gik vel i 5. klasse, og hver dag efter skole gik jeg over på den anden side af gaden, Tinghusgaden, over på et sted, hvor jeg følte mig tryg, når det ikke var trygt at gå hjem. Jeg gemte altid den sidste mad, den bedste fra min madpakke, til biblioteket. Det var en halv med løvpostej og agurker. Og den spiste jeg bøjet over en bog på Grindsted Bibliotek. Jeg husker forhallens lugt af bouillon fra kaffeautomaten, det der store cremefarvede monstrum, som kunne formå at lave kakao, kaffe og te, og det hele kom ud fra den samme slange. Det var i virkeligheden ret ulækkert, men for mig var det helt utroligt dejligt at få særlig hønsebouillon sammen med min løbestegsmad.
Og så husker jeg den bløde og støvede duft af bogrygge på reolerne. Den duft er for mig, hvad madeleinekage dyppet i te er for Marcel Proust. Det er den duft, der altid vil sende mig tilbage i min dybeste sansers erindringsregistre. Og jeg husker særligt den søde kvindelige bibliotekar, som altid hjalp mig, når jeg stod på tær foran udlånsskranken for at få hjælp. Hun stod foran mig som et symbol på en voksen, i noget nær absolut balance. Hun bar en ravkæde om halsen. Hun havde sandaler med tynde læder, bånd. Og så havde hun en strik i mange farver og med store masker. Hun var virkelig rolig. I sine armbevægelser, i sine skridt, i sit blik og i sin stemme. Nogen vil måske kalde hende en smule kedelig. Det er ikke forkert, men jeg havde ikke brug for mere drama. Jeg havde brug for sikre svar og bløde stemmer. Hun smilede altid, bibliotekaren. Vores fælles sprog var bøgerne. Hun spurgte mig aldrig, hvorfor jeg kom hver eneste dag. Hun spurgte mig aldrig, hvordan jeg i øvrigt havde det. Hun var klog. Når man er barn af misbrug, kæmper man altid for at blive en del af det normale. Vores fælles sprog var bøgerne. Min frekvente besøg på biblioteket, det var min måde at springe ind i et normalt billede på. Selvom det jo egentlig ikke var helt normalt. Men jeg følte mig normal, og hun lod mig være helt normal. Nogle vil måske kalde min vej ind i litteraturen for en flugt. Det er ikke forkert. Selvom det heller aldrig har været nogen væsentlig sandhed for mig. Jeg søgte bare en tryghed, og den fandt jeg, når jeg trådte ud af den virkelige verden, og trådte ind igennem bibliotekets port til ordenes og litteraturens rige. Den tryghed har aldrig svigtet mig, og jeg gør mig umage hver eneste dag for aldrig at svigte den. Jeg brugte litteraturen til at rejse mig, og den søde bibliotekar støttede mig hele vejen. Som dreng forekom det mig bare helt naturligt at gå på biblioteket, hvor andre i dag går i fritidsordning eller hjem til deres forældre. Det første havde vi ikke råd til, det sidste havde jeg ikke lyst til. Jeg medgiver, at mit litteraturvalg udviklede sig i en retning, der nok ikke var helt alderssvarende. Jeg startede med eventyrene De Fem og Kim, og men efterhånden bevægede jeg mig i retning af de voksne bogreoler. Hvorfor gjorde jeg egentlig det? Det gjorde jeg, fordi jeg gerne vil have mere kontakt med hende, den søde kvindelige bibliotekar. Min logik var vel som de fleste andres børns tanker, og det er faktisk vigtigt for mig at sige i dag, når vi taler om at få børn til at læse. Hvis et barn vil have voksenkontakt, så gør børn voksen ting. Jeg var et barn, men jeg ønskede at blive accepteret og set af de voksne. Derfor begyndte jeg at gå på jagt efter litteratur, så langt, langt væk jeg overhovedet kunne komme fra børnebøgerne. Jeg begyndte at læse Søren Kierkegaards værker, og jeg prøvede at forstå Karl Marx, Kapitalen. Og den valgte jeg, fordi det var den største med den bredeste ryg, og så var det guldindfattede typer på ryggen. Den tænkte jeg, det må være, hvis voksenbøger er de lange, og dem, der ser dyre ud, så må det da være den bedste af alle voksenbøger. Jeg kom ikke så langt. Til gengæld så fik jeg læst en del Søren Kierkegaard, og det forstod jeg ikke ret meget af. Bortset fra, når min storsøster havde kæreste sov, det havde hun regelmæssigt, så tænkte jeg, at det var nok ham der, Johannes, forføreren, hun var blevet kærester med.
eller rettere ikke længere var kæreste med. Jeg kom på biblioteket vel dagligt i 2 år. Det er lang tid, når man går i 5. klasse. Jeg fik ordene på biblioteket, og jeg forsøgte at give dem videre som en form for journalistik på Vestkysten i Grindsted. Det var før det blev Jyske Vestkysten med hovedsædet i Esbjerg her i dag. Og selvom journalistikken er blevet min livsbane, så har jeg hele tiden følt mig tæt forbundet med litteraturen. Og i dag er litteratur et for mig helt afgørende takslag i et travlt, udfordrende og spændende liv som chefredaktør på Politikken. Jeg står op hver morgen klokken 4:45, og hver morgen starter med, at jeg sætter mig i en grøn sofa og læser, eller stol, og læser nogle kapitler skønlitteratur. Jeg har et arbejde, der i sagens natur kører i overhalingsbanen. Nyt i Danmark, nyt i verden, nyt, klimakrise, israelsk valg, Brexit i nat, Gita Nørby, valg i marts, valg i april, valg i maj, 26. maj, måske ikke, men valg kommer der nok, vi er klar. Fædrene er spændt hele tiden. Det er journalistikkens væsen og avisens dynamik, og den elsker jeg at være en del af. Men jeg er mig også meget bevidst om, at den høje hastighed kræver en modvægt. Den kræver langsomhed. Den finder jeg i litteraturen, og den gave fik jeg på biblioteket. Det kunne mange i dag faktisk drage nytte af, også folk, der ikke beskæftiger sig med journalistik eller medier, i de hektiske hverdage, vi hver især lever med et arbejdsliv, der presser os, og et familieliv, der gør det samme. Litteratur er den bedste form for mental wellness. Og det burde faktisk, efter min opfattelse, være en del af regeringens sundhedsreform, at man som læge kan ordinere bogtips og et antal frekvente besøg på det lokale bibliotek. Jeg er sikker på, at det vil højne den mentale folkesundhed betragteligt. Jeg tror i virkeligheden også, det vil give større nærhed, både til eget liv og til livet i den pågældende by, man bor i. Jeg bruger litteraturen til at forbinde mig med langsomheden. Derfor læser jeg klassisk litteratur, og meget sjældent samtidslitteratur. For den samtidslitteratur er jo skabt i den virkelighed, jeg i forvejen trækker vejret igennem på mit arbejde, ved at analysere og kommentere samfundets udvikling. Jeg bruger i dag den klassiske litteratur fra fortiden til at forstå nutiden. Hvem er i dag ikke en smule skræmt af de nationalistiske bevægelser og bølger, vi ser i Europa og i resten af verden? Da vi har lukket universiteter i Ungarn, Frihedspartiet i Østrig, nyfascismen i Italien med femstjernebevægelsen. Vores verden er tidligere blevet revet i 2 uforenelige retninger mellem nationalisme og globalisme. Hvordan så det egentlig ud, sidst det skete? Det satte jeg mig for at undersøge for nogle tid siden, og jeg valgte 5 værker ud, og som det er i min branche, så kommer jeg med konklusionen først, men man kan faktisk også sige, at jeg kommer også med noget andet, for jeg kommer faktisk her og giver lidt tilbage af alle de tips, jeg fik af bibliotekaren i Grindsted, er her også nogle gode tips til litteratur, I med fordel kan læse og blive klogere af. I min branche er det sådan, at vi altid tager konklusionen først, så før jeg overhovedet fortæller, hvad der er 5 værker, jeg vil tale om, så vil jeg sige, hvad er konklusionen? Hvad er det, litteraturen kan lære os? Sådan. Så sidder mikrofonen. Litteraturen kan lære os fra den gang i mellemkrigstiden, hvor alle sagde, vi er på vej et forkert sted hen. Ingen korrigerede, og vi har jo i en generation forsøgt at forstå, hvordan 2. verdenskrig kunne blive til 2. verdenskrig med de forfærdelige begivenheder, der fulgte deraf.
dengang, der var der en fast tro på, at demokratiet er altid det stærkeste. Demokratiet vil altid vinde. Det forfatterne dengang gjorde verden opmærksom på, og som man glemte at lytte til, det er, demokratiet er ikke noget i sig selv. Demokratiet er kun noget, hvis vi gør det til noget. Det er et postulat, og lad mig prøve at føre en form for bevis for det via litteraturen. Og det gør jeg via, med at dykke ned i de fem værker. Det første, jeg vil nævne, det er Vasilij Grossmans Liv og skæbne. Det er et fuldstændig genialt værk, fordi Grossmann ser både nazismen og kommunismen fra hver sit perspektiv. Han var både i Moskva og i Berlin, i provinsen i Rusland og i provinsen i både Polen og Tyskland. Så han så begge totalitære regimer gå op mod hinanden. Og det, der er hans pointe, det er, at enhver fascistisk retning fordrer totalitarisme, og totalitarisme fordrer, at man sætter individet under andre hensyn. Så hvordan kan ondskab på det individuelle plan få lov til at ske, når man sætter andre hensyn højere? Og derfor siger Grossmann, I kan komme med en hvilken som helst form for totalitarisme. Den vil altid være ødelæggende for individet. Det er en stærk pointe. En anden forfatter, en tysk forfatter, Hans Fallada, han er helt særlig, fordi I kender ham bedst fra Lille Mand, Hvad Nu? Men han, som en af meget få forfattere, blev han faktisk i Tyskland under 2. verdenskrig. Så han oplevede det indenfra. Og hvis man læser hans fængselsdagbog, hvor han bliver fængslet til sidst, og der sidder han så og reflekterer over, hvordan kunne det her ske? Hvordan kunne gode mennesker blive onde? Hvordan kunne de mennesker, mine naboer, som faktisk var gode mennesker, som hjalp mig med i et og alt, hvordan kunne de ende med at stå i en KZ-lejr og foretage de forfærdelige uhyreligheder, de foretog der? Hvordan kunne det ske? Hvordan kunne det regime komme til at og regere? Og hvordan kunne det vinde over det gode? Det der er hans svar, der er mange svar, men et af dem er, og det er helt ekstremt centralt for forståelsen af, hvordan ondskab kan spredes. Han siger, man taler om, at der var censur i det tredje rige. Men det var der ikke. Alt var muligt at udgive. Men vi må udgive hvad som helst som forfattere. Det var først, når vi havde udgivet det, hammeren faldt. Og hvad sker der så? Så indtræder selvcensuren. Det er en måde at lukke munden på folk. Hvis de får lov til alt og får straffen bagefter. For intet land kan lave et register eller lovgivning, der er kompleks nok til at holde folk helt i tavshed. Der er altid undtagelser for regler. Men hvis du ikke har nogen regel og lader straffen være reglen, så kan du få ondskaben til at florere. Det er en sandhed, som findes i litteraturen, er det ikke vildt? Hermann Brock, østrigsk-tysk forfatter, er helt vidunderlig af rigtig mange årsager. Et af hans mindre kendte værker hedder De Skyldløse. Den, der er brug for første til anden verdenskrig, en essaysamling, som faktisk, hvor han starter i 13 og slutter i anden verdenskrig. Og det, han siger, det der er hans væsentligste pointe, eller en af hans væsentlige pointe, det er, at vi peger altid på dem, der gjorde noget, som de skyldige. Titlen De Skyldløse er dobbeltbundet, og i virkeligheden er det dem, der ikke gjorde noget, der bærer skylden. Vigtig pointe hentet fra litteraturen. Så vil jeg sige, at der er en virkelig dansk perle, for dansk litteratur gør sig også virkelig gældende her. H.C. Branner skrev en roman, der hedder Ingen kender natten. Altså, jeg vil nærmest sige, at i dag er der jo ingen, der kender H.C. Branner. Og H.C. Branner, man skal jo lige igennem H.C. Branners freudianske vanvidsridt og alt, hvad han nu i virkeligheden troede på af sædelige drifter og alt muligt andet, for at komme ind til den kerne. Det er jo en dejlig tur, men når man kommer ind til kernen, så har han en opfattelse af demokratiet, som er virkelig, virkelig interessant. Han siger nemlig, at
Vi bliver nødt til som demokrater at være bange for vores demokrati. Vi bliver nødt til at frygte for det. Vi bliver nødt til at frygte for, at det går under for at bevare det. Det er en ret stærk tanke i virkeligheden, fordi det betyder jo, at der er nogen, der bliver nødt til at kæmpe for noget, hvor demokrati, hvor dem, der er demokratisk sindede, jo ofte kommer til at være i en defensiv position og forsvare. Så skal dem, der arbejder for demokratiet, de skal i virkeligheden være offensive. Så hvis man ikke frygter for sit eget demokrati, så vil det gå under af hans, groft sagt, hans pointe. Og så vil jeg sige, der er en ting her. Vi taler jo, og det er jo det, der er sagen i ved at dykke tilbage i litteraturen. Vi taler jo hele tiden om, og tror jo helt misforstået, at verden bevæger sig i lineære bevægelser. At vi oplever nyt hele tiden. Sorte huller, det er jo ret nyt. Men langt de fleste ting, der står vi jo i virkeligheden og arbejder i cirkler. Vi er et sted, hvor vi har været før. På en ny måde. Med en undtagelse i vores tid, det er de fleste jo enige om, at den teknologiske udvikling, den er ny. Det her med tech-giganter og Google og Facebook, det er nyt. Det er vi enige om, ikke? Altså, det har vi ikke set før. Så her er vi et nyt sted. Nej, vi er ej. Her skildrer I Ingen kender natten, og det vil jeg lige læse op. Der skildrer H.C. Brander foruddiskonterer i virkeligheden den verden, vi står i i dag. Nu prøver jeg lige at læse højt her. Ganske lille passage. Så til at begynde. Hvem kan forhindre os i, lidt efter lidt, at anlægge et stort kartotek, som registrerer alle menneskelige vaner? Hvordan mennesker lever og arbejder, spiser og drikker, elsker og sover, hvad de håber og frygter, hvilke ting de ønsker sig, hvilke andre mennesker de omgås, hvilke tanker de gør sig om penge, samfundsforhold, religion, erotik osv. osv. Der er så meget. Det er meget simplere, end du tror. Selvfølgelig kan hvert enkelt individ ikke få sit selvstændige kort i systemet, men vi kan foretage et udvalg, som praktisk talt dækker hele befolkningen. Citat slut. Cambridge Analytica. H.C. Brander. Det er fuldstændig det, han foruddiskonterer. Den virkelighed, vi er ved at skabe nu, er en virkelighed, der skulle en kunstner til efter 2. verdenskrig, til at sige, at det er den retning, vi bevæger os. Nu ser vi det så materialisere sig. Litteraturen er en gave for os. Den kan bringe os indsigter, som er så store og væsentlige, at det er en synd og skam ikke at dykke ned i den. Det femte, fordi nu vil jeg sige, at der var kun fire. Det femte værk, jeg vil trække frem i den her, kan man sige, europæiske rejse ind i nationalismens og totalitarismens væsen, det er Jaroslav Haseks Den gode soldat Zweig, første verdenskrigs romanen, som I kender, og som er vidunderlig. I enhver henseende vidunderlig. Og hvorfor er den det? Det er den, fordi Hasek gør den moralske biperson til hovedperson. Vi kender den moralske biperson fra Don Quixote, Sancho Panza, og vi kender den fra Fredag i Robinson Crusoe. De bipersoner, her gør han den moralske biperson til hovedperson. Hvad sker der så? Den moralske biperson som hovedperson siger jo alle de rigtige ting på den forkerte måde. Sådan at det i virkeligheden bliver et spejl, der bliver holdt op foran, i det her tilfælde, det østeungarske, narhatteagtige militærregime, som puster sig op i nationalistiske termer og med sildesalat og svungne overskæg hele vejen igennem, så står der en lille mand, som i virkeligheden er en dreng, og siger, prøv at se, hvordan det ser ud. Prøv lige at se, hvad jeg siger. Nationalismen falder, når nationalismen ser sig selv i sit eget spejl. Nationalismen har ingen humor. Nationalismen har ingen selvrefleksion. Det er jo derfor, det østrig-ungarske rige gik ned, og det er derfor, at den moralske biperson, den vi kalder den grinagtige barnets blik, i virkeligheden er det stærkeste middel mod det oppustede.
Og det minder litteraturen os om. Så de her fem værker, vil jeg sige, samlet set fortæller de os, at litteraturen kan fortælle os, hvor vi kommer fra, men egentlig også, hvordan vi kan undgå at komme til at stå steder, hvor vi egentlig ikke ønsker og skal ønske os at komme til at stå igen. I dag, for at vende tilbage til biblioteket, så elsker jeg at tage mine børn med på bibliotek i Gentofte. Denne lyse oplysningskatedral skabt af Henning Larsen. Og jeg vil faktisk sige, at efter en del år, så er det begyndt at gå bedre med at få dem med. Det begyndte at gå bedre, da jeg holdt op med at plage dem om at tage med. Fordi for vores børn i den generation, de er, mine børn er snart 6, 9 og 10. For dem er læsning ikke længere læsning, som det var, da far var dreng. Heldigvis på mange måder. Børn læser på en anden måde i dag. De bruger skærme, og de er jo meget omdiskuteret som teknologi. De er helt fine for mig. Bare de fører til læsning, og det gør de. Faktisk også spil fører os til både viden og læsning. Så vi skal passe på ikke at gøre i dag læsebegrebet og læseidealet for stereotypt. Det er længe blevet sagt, at den næste generation slet ikke interesserer sig for medier. Det er en falsk for falsk fortælling. Børn er interesseret i aviser. Vi begyndte tidligere i året her at udgive børneavisen, og det er med meget stor succes. Det er ikke en avis skrevet i børnesprog. Og det lagde jeg mig meget på vægt på, da vi lavede konceptet til det. Vi skal ikke lave en avis i børnesprog. Det er en avis, der er skrevet i voksensprog om emner, der interesserer børn. For den vigtigste pointe fra min tid på biblioteket i Grindsted, det er, tal ikke til børn, som om de er børn. Tal til dem som det, de er, og det, de føler sig som interesserede på deres niveau. Se ikke det digitale som bøgernes modsætning. Se det digitale som vejen ind i bøgernes verden. På Politikken der oplever vi meget stor interesse for både den digitale og også printavisen fra midt i 20'erne. Slutningen af studietiden og begyndelsen af arbejdslivet. Og så vil jeg bare spørge jer, hvor mange af jer var det, der holdt en papiravis som abonnement, da I blev konfirmeret? Det var ikke så mange, vel? Så hvorfor er det, vi siger til vores egne børn, at det er da helt vildt mærkeligt, at I ikke gør det? Selvfølgelig gør de ikke det, men det kommer. Og jeg vil sige, vejen til den læsning og læring, den kan meget vel gå gennem skærmen. Vi har jo en tendens til at se verden i absolutte tilstande. Enten er man 100% digital, eller også er man 100% fortid. Nej, vi er jo begge dele på forskellige tidspunkter i døgnet og på forskellige faser i vores liv. Vores opgave, og her har vi en fælles opgave som folkeoplysere, det er at stille den relevante og væsentlige information til rådighed på en måde, som appellerer til dem, der skal modtage den. Digital hverdag, print weekend, whatever. Her har vi en fælles opgave, og husk nu, skærme er foreløbig en lille bitte parentes til flere hundrede års boglæsning. Skærmen kan ikke slå bogen og avisen ihjel, men vores frygt for skærmen kan gøre, at vi selv kommer til at slå bogen og avisen ihjel. Historien om børns og unges manglende interesse for medier, bøger og samfund er stærkt overdrevet. Men vi kan repetere den så mange gange, at det bliver et selvopfyldende profeti. Vores opgave er det modsatte. Jeres opgave er den modsatte. For mig står biblioteket som det fineste symbol på den suveræne velfærdsstat. Hvor er det dog grundlæggende sympatisk og smukt og rigtigt, at vi stiller litteratur til rådighed for alle, uanset alder, indkomst, placering i social hierarki. I vores skattesystem, der omfordeler vi indkomster. På bibliotekerne, der omfordeler vi kulturel kapital. Det giver os mulighed for på folkebibliotekerne at lave de spring, vi ønsker, give alle en fri og fair mulighed. Og der har aldrig nogensinde været mere brug for hverken nationalstaten eller for bibliotekerne. Jo større omfanget af digitaliseret viden bliver via Google og andre søgefunktioner, der er styret af kapitale interesser, desto større
er behovet for bibliotekarer, der kildekritisk kan guide, ikke mindst den til alle tider opvoksende generation, sikkert igennem. Nå, har jeg så nogensinde mødt min gamle hentinde fra biblioteket i Grindsted igen? Ja, det har jeg. På Askov Højskole til 150 års jubilæum for et par år siden, jeg skulle holde et oplæg om folkeoplysning sammen med Ove Korsgaard og daværende kulturminister Bertel Haarder. Og under foredraget i festsalen på Askov Højskole, kigger jeg ned. Der sidder hun. Jette sidder der. Hun ligner fuldstændig sig selv. Jeg fik hjertebanken, og jeg blev virkelig rørt, og det gør jeg også nu. Jeg blev straks sendt tilbage til lugten af bouillon, leverpostejsmaden, den bløde stemme, ravkæden, sandalerne, trøjen med de mange farver og de store masker. I kaffepausen gik jeg hen til Jette. Hun udstrålede fuldstændig den samme ro og balance, som jeg havde været tiltrukket af, og jeg var helt dirrende nærmest. Så sagde jeg til Jette, kan du egentlig huske mig? Så sagde hun, ja, det kan jeg da. Du havde jo Knud i gymnasiet. Havde jeg Knud? Ja, jeg havde Knud i gymnasiet. Ja, min mand Knud, han taler meget om dig. Du havde ham til kemi, Knud Mogensen. Ja, det er din mand. Nå, okay. Jeg har aldrig nogensinde kunne afstemme et reaktionsligning korrekt. Aldrig nogensinde. Til gengæld så stod jeg over for den kvinde, der udover min mor har gjort den største forskel for mig i mit lille skrøbelige liv dengang. Jeg takkede hende, fordi hun altid havde taget sig tid til at hjælpe mig. Det var jo mit job, sagde hun. Jeg tror egentlig aldrig, jeg fik helt sagt til hende, hvor meget det har betydet for mig, at hun bare passede sit arbejde. Derfor kan jeg vel passende i dag sige tak til alle jer, der passer jeres arbejde med at holde Danmarks biblioteker levende. Det er smukt, og I aner ikke, hvor vigtigt det kan være for en og den, I hjælper. Tak for ordet. Tak for ordene.